Det her er TCX, verdens hurtigste elbil. Og så er den bygget af 2 danske fætre i en garage i Hvidovre. Det har taget 1,5 år at bygge bilen, og vi har regnet omkring 4.000 arbejdstimer. Fætrene Hans Henrik Thomsen og Glenn E. Nielsen har sammen skabt Team True Cousins, og de har rykket ved grænserne for, hvor meget fart man kan hive ud af batterier. Vi vil godt se, hvor langt vi kan nå med el. Hvor langt kan man nå med el inden for drag racing? Hvor hurtigt kan vi blive? Det er jo lidt det her med, hvorfor tager man op på månen, og hvem er først på månen? Det er jo lidt det samme. Det er en form for kapløb. Hvem er først? Hvem er hurtigst? Hvem er dygtigst? Hvem er bedst? Jeg tror, det er sådan en ret universel ting. På Malmø Raceway er der ikke mange elbiler. Her drikker bilerne nemlig stærk benzin. Og en af de biler, der er rigtig tørstig, er denne Pontiac Firebird. Danmarks hurtigste bil 2015. Med en motor på 11,3 liter og 1100 heste i ren motorkraft under hjelmen, er det her en tørstig maskine. Brændstoffen, vi kører på, det er ikke 98 blyfri ned fra tanken. Det er 110 oktan, racerbenzin, blyfri. Så det duer. Den går cirka 2 liter benzin på 201 meter. Så det er en tørstig dyr. De 2 duellanter skal i dag køre et drag race. Drag race startede som et undergrundsrace i de amerikanske byer. Her kørte fartglade benzinhoveder race side om side fra lyskryds til lyskryds. Distancen var typisk 402 meter, hvilket svarer til en kvart amerikansk mil. Herhjemme har pladsmangel og sikkerhedshensyn ændret distancen til halvdelen, nemlig 201 meter. Og det er præcis den længde, banen har. Nu skal der køres drag race, elbil og benzinbil side om side. Første mand over målstregen vinder. Hej. Hej, Mike. Glenn. Hej. Det, der tænder mig i den sport her, det er jo adrenalin, når du holder på stregen, og du ved ikke, om det virker eller om det ikke virker. Kører du til højre eller venstre, eller kører du lige ud? Spænder den? Der er mange aspekter i det. Nu har jeg jo ingen gearkasse. Sker der nogensinde, at du brækker løs imellem gearskift? Det hænder, men du holder bare på. Ja, for der er jo ikke de der ryg, og der er ikke de der gearskift, så det kunne måske være en lille fordel for mig, men det ved jeg ikke. Til gengæld så reagerer du nok fucking hurtigt i forhold til, hvad jeg gør. Gearskiftet skal komme inden for en 100-del sekund, ellers så er løbet kørt. Så har jeg ikke en chance, så jeg holder pedal på hele vejen, uanset om det er sidelands. Jamen, god kamp. Det bliver spændende. Og lige måde. Held og lykke. Ja, hej. Hej. Vi har verdens hurtigste elbil, og vi har fordel af ikke at have nogen gearskift undervejs, så der er ikke noget, der kan gå galt. Det er lige ud hele vejen. Bum. Duellant A er elbilen TCX. Elbilen har 760 hestekræfter, fordelt på bare 850 kilo bil, og trækker med imponerende 3000 newtonmeter. Der er ingen gear til at forstyrre optrækket. TCX er verdens hurtigste elbil, og Team True Cousins har sat ikke mindre end 7 verdensrekorder med deres hjemmebyggede bil. Duellant B er Danmarks hurtigste bil 2015. Det er en Pontiac Firebird fra 1988. Den yder 1100 hestekræfter i ren motorkraft og vejer 1150 kilo. Den har et drejningsmoment på 1500 newtonmeter. Pontiacen har 2 fremadrettede gear. Ja, så bliver det alvor for første gang i aften. For hvem tilbagelægger først de 201 meter? Bliver det A, elbilen, eller B, benzinbilen? Der er 15 sekunder til at komme med sit bud fra nu af. Ja, så er det den anden for mig. Skal vi tage? Det er verdens hurtigste, det er Danmarks hurtigste. Ja, men det er et spørgsmål om det der med gearskift. Ja. Der var der ikke nogen gear derinde, vel? Tiden er gået. Her i studiet fordeler stemmerne sig sådan her. Der er 15, der tror på elbilen, mens blot 5 tror, at benzinbilen er den hurtigste. Jakob,
Ja. Hvad gætter du på? Elbilen eller benzinbilen? Jeg har gættet på elbilen. Hvorfor det? Jamen det er fordi, at den er lettere i vægt, og så som sagt, der er ikke det gearskifte, som han måske kan fejle i benzinen. Ja. Lars? Ja? Ved du noget om biler? Nej, altså, den er tit på værksted. Det er det eneste, her i det. Det lyder da ikke så godt. Nej. Men du tror på benzinbilen? Ja, lige præcis. Altså, vi snakker om vægten måske faktisk har en effekt, at den får hurtigere fat, og han har kun ét gearskift. Ja. Og han har kørt... altså, han har prøvet det før? Han har prøvet det før. Han virker som om, han stiller ikke op i noget, han ikke kan vinde om. Men elbilen er verdens hurtigste elbil. Det lyder relativt hurtigt. Det lyder faktisk hurtigt, ja. Men altså, den anden er til gengæld Danmarks hurtigste bil, så ja. Og Danmark er jo stort. Det er et kæmpe land. Ja, det er du ret i. Ja. Er I klar til race, venner? Det lyder sådan. Vi sætter løbet i gang. Det er altså moderne energi imod en god gammeldags benzinmotor af den helt store slags. Vi er klar til race. God start af elbilen, der kommer hurtigst frem, men her kommer Pontiac'en. Sikke et ryg. Ja. Og jeg tror, den holder hjem. Det gør den også. Det bliver benzinbilen, der sejrer over elbilen. Men godt race af begge parter.